God aften. Skal vi prøve at optage med mit Pocket 2 kamera, selvom der er defekt på? Jeg købte jo det Pocket 2 kamera, fordi det er altså ikke særlig godt. Det er sådan helt grumt. Det var måske godt for 3 år siden. Det er sådan lidt grumset, uklart video. Yes, der går nu med klokken 9:30. Min computer er crashet lige igen. Den er også brændende varm. Jeg var ved at kigge på brugte bærbare computer på blå vis. Hvad der var til salg under 4.000. Der er altså nogen, der prøver at sælge sådan. Det er jo en 8, gammel 8. generation her. Fra 2018. Der var en, der prøvede at sælge en 4. generation for 3.500. Det er godt nok nogle sjove priser. Det nærmer sig at skame under svindel nærmest. Sælge sådan en, man kan få på Elgiganten, kan man få for 4.000 kroner, kan man få sådan en Intel Core i5, 11. generation, med et GeForce 1650. De prøver altså selv noget, der er mange 6 år ældre, der er nærmest samme pris, så man kan også få noget for 3.800 nu på Elgiganten. Så der kommer ikke til at ske så meget nu, men jeg tænker på, det er også godt nok. Altså, hvis jeg de næste mange måneder bare kan tabe mig et lille kilo hver måned, og kan få en 50'er hver måned ekstra trådighed. Jeg har ikke brugt nogen penge på min kassekredit endnu her i august måned. Det betyder altså, at mit afdrag til min ene kassekredit falder. Yes, jeg ved godt, videohovedet er skævt og sådan noget, men det kan altså stadig godt optage det her. Det optager tydeligere end det andet åndssvage kamera der. Nej, jeg har jo fået 113 mere trådighed. Fordi jeg ikke brugte penge på den kasker. Det er jo ikke bare de penge, jeg får ekstra trådighed. Jeg har også nogle adgang til lidt ekstra penge i den kasker dit. Så lad os tage et glas cola. Der er meget varmt nu også nu. Jeg ved ikke, hvor varmt der er, 8-29 grader eller sådan noget. Så det er jo bare, det er jo hele tiden jo, det falder jo ikke rigtigt, det er 29 eller sådan noget. Og morgen er også bare det samme, der er 29-30 grader nu, stadigvæk. Klokken 9:30 om aftenen, så det er så varmt, og jeg har altså svært ved at komme igennem sådan en dag og nat, når det er så varmt jo. Men det sådan bliver det hele næste uge, og så slutter det nok på fredag weekend med en ordentlig gang uvejr og torden. Og så kommer der lidt regn, og så frisker den lidt op måske. Så må jeg lige vente til, der kommer noget dårligt vejr på fredag. Yes, der er noget galt med videohovedet, det sådan hænger og skæv og sådan noget. Alligevel optager sig bladret end det andet, tror jeg. Men jeg har lavet så meget. Jeg har ikke tid til at spille. Jeg lavede 30 videoer i går og 10 videoer i dag. Jeg har ikke set noget, har jeg set af mit video fra går. Men det er det, når jeg lavede så mange. Jeg begynder ikke op, når jeg lavede 20 videoer på en dag. Jeg begynder altså ikke at bruge hele min aften. Det er ikke fordi, jeg ikke vil se min video, men det er simpelthen fordi, jeg er træt og har det varmt, og mit liv er som det er nu. Og mit video er også lidt trist. Mit video er ikke sådan noget lækkert noget, hvor jeg var ude og lave et eller andet spændende, ude at spise, eller jeg har været ude at padle på soppadleboard ude på en blå strand, eller jeg har vandret langs en lækker strand og gået i tur. Det er ikke noget, der bare er helt sådan noget eller andet video her på min lejlighed. Og min dårlige økonomi, og mit, der synes jeg heller ikke, det er særlig spændende, så jeg har ikke selv bare lyst til selv at se mit video. Så det var bare sådan, mit liv er jo nu. Så nu er jeg gået og lavet, folk må bruge mit video, hvad de har lyst til. Så men nu er der gået en uge mere. Jeg vil, jeg skal ikke kigge mere på blåvis. Det var også en dårlig dag, jeg gjorde nu. Jeg ved, at min computer kan crashe, når jeg gør det. Så jeg vil drikke noget mere cola. Men kan I komme godt igennem natten og have en god uge, ny uge. Det bliver sådan en varm uge.
ikke bare varmt, det bliver ekstremt varmt og lummert efter danske forhold, og jeg er træt af, men det sådan, bliver nok, vil det blive værst hver år. Længere og længere perioder kommer der sådan, og længere og længere tid, så er det jo til nærmest til september. Ej, det er jo ikke normalt, der er 30 grader i Danmark omkring 1. september eller sådan. Så det er jo så, skulle så småt ved at blive lidt efterår, så. Så det er sådan, det vil det være. Det bliver også om par år, så er der så bare 35 eller 38 eller sådan. Jeg tror inden for 10 år, så er der 40 grader om sommer nogle dage. Ligesom i England, der havde op til 40 grader, så vil det også blive i Danmark om 10 år eller sådan. Og så 35 grader, over 30 grader, mange lange perioder over 30 grader. Jeg ved det ikke, nu vil jeg gå og se, jeg er skide træt, og jeg har det varmt.